Hej, velkommen til. Mit navn, det er som altid Dennis Gemmes 25, og yes, vi skal i gang med et lille eventyr herinde på Minecraft-serveren. Og det er jo minigames. Jeg elsker de her minigames. Jeg er helt tosset med dem. Det er crazy. Det er fantastisk. Og I kan jo se, der er jo alle de her dejlige games, vi skal igennem. Det bliver super duper lækkert. Vi laver sådan en hel serie, tænker jeg. Det er i hvert fald min idé med det her. Det er, at jeg vil lave en serie baseret på hver enkelt game. Altså, der kommer en video fra hvert game. Det tænker jeg, det kunne være awesome. Og jeg tænker, at det er den første, vi kaster os over. Det er Dragon Escape. Det er jeg pissegod til, tænker jeg. I don't like it. I don't like it! Run! Run! Oh my god, no! Not already! No, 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 no! No, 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 no! Haps! Nej, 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 nej! Jeg går ud fra, vi skal den vej, vi skal den vej, vi skal den vej, vi skal den vej, vi skal den vej. Kom nu. Okay, nu tager vi sammen. Vi tager sammen nu. Fuck, nu er jeg mand. Ej, den her. Kom nu, løb! Lad nu være, for helt! Nej, lad nu være! Oh, I got away! Come on! No! I don't wanna die! Leave me alone! Yes! I got over! Yes! No! Fuck! Go! I can do it! Just goddamn spiderweb! Why you do this to me? Holy shit! Crap! Nej! Gå nu væk for helvede! Yes. Got it. No! Don't got it. Yes! I am really epic! Okay, bare pas på spindelvævene. Fuck dem. Kom. No! God damn it, I hate you, dragon! Fuck den her bane, mand. Jeg hader den her bane. For satan, den er så pisse nederen. Kom nu. Yes, for helvede. Nej! Goddammit! Lad nu være! Gå nu væk! NEJ! For helvede! Så fucking tæt på! Kom nu! NEJ! Så var du kastet med hullet! For helvede! What the fuck? Så var du kastet med hullet! Jeg hader den her bane, den er så crazy fucking nederen, altså. Ja, det var parkour, mand. Lad nu være. Kom nu. You can do it. Nej, lad nu. Fucking. For helvede. Oh yes. Baby. Skal vi huske at passe på hullet her. Vi skal passe på hullet. Det er vigtigt. Det er meget vigtigt. At vi passer på hullet her. Ups, der var hullet der. Go. You can do it! Come on, you can do it! No! So fucking close! So goddamn close! Okay, nu kører vi den. Vi kan den.
Det håber jeg i hvert fald. Jeg håber, vi kan komme lidt, jeg håber, vi kan komme lidt længere. Kom nu. Nej! Nej! Why? Oh my god, why? Oh my god, man. Jeg tænker, at vi i næste omgang... Jeg har en lille plan med det her Dragon Escape her. Jeg tænker, at det kunne være en super awesome idé at måske lave det til en udfordring. Og jeg tænker, at vi tager sgu et game mere af det her på et tidspunkt, hvor jeg stiller mig selv en udfordring af, hver gang jeg taber eller ryger ned, og det kommer jeg til at gøre pænt tit, så spiser jeg et eller andet klart. Og jeg tænker, at vi starter ud med citroner. Det vil være sådan en rimelig god idé, tænker jeg. Det kunne være lidt underhånd, fordi jeg er pænt nederen. Og så kan vi sgu altid tage den derfra, så kan vi sgu altid tilføje flere klamme ting, jo længere hen vi kommer og sådan noget. Det tænker jeg, det gør vi. Mit navn, det er Danish Gamer 605. Jeg vil sige mange tak, fordi I gad at kigge med på denne her lille spacevideo herinde fra Minecraft-serveren, hvor vi starter op på denne her dejlige serie med minigames herinde fra. Og så håber jeg, at I selvfølgelig kunne lide videoen, og du er altid meget velkommen til at smide et likes og en sub på kanalen. Til vi ses næste gang. Hej hej. Thank you.